En af mine drømme er at blive stand-up-komiker. Mit første show, det skal sit down comedy. Fordi jeg kan jo ligesom ikke lave stand-up ved. Men jeg hedder Jonathan, og jeg er 15 år gammel, og jeg er spastiker. Og jeg bor på en institution ude i Fraugde, som hedder Stjernen. Men det, der egentlig sker, når man bliver spastiker, det er, at oppe i hjernen, der sidder der nogle nerveforbindelser. De bliver ligesom skadet, så jeg kan ikke gå, og det kan også skade noget af min hjerne, for eksempel. Jeg får meget hjælp til det praktiske. Det kan godt virke sådan udefra, men det må da være grænseoverskridende, at der er nogen, der skal hjælpe dig med det. Men altså, nu har jeg været handicappet hele mit liv i de 15 år, jeg har levet. Så man vender sig til det. Altså, men jeg kan jo godt forstå, at man stiller spørgsmålstegn. Egentlig min hverdag er på mange punkter ligesom en almindelig teenagers. Ja, vigtigt! Jeg spiller rigtig meget FIFA på min Playstation. Og så skyper jeg nogle gange nogle venner. Men i sagt med, at mine hænder måske er lidt dårligere end normalt, så vil det jo se en anderledes ud, når du ser på det her. Tit når man sådan går forbi folk nogle gange, så kan de godt sådan lige kigge ind over skulderen og sådan lige kigge lidt underligt, ikke? Og der er faktisk også rigtig mange børn, der er nysgerrige omkring det. Og så når de for eksempel spørger deres mor eller far, hvorfor sidder han sådan der? Men så siger de bare, at det er fordi han har brækket benet. I stedet for lige at stoppe op og sige, hvorfor spørger vi ham ikke? Og så er det jo også, hvis jeg er ude blandt selskaber, så kan folk godt finde på at komme og klappe mig i hovedet. Og tænke, vi skal da spille kort og alt muligt, altså ligesom prøve, altså som om at jeg er lille oppe i mit hoved. Det er rigtig psykisk kort. Altså, jeg har tit bare tænkt, hvad fanden skal jeg med mit liv? Altså jeg har tit tænkt, hvorfor skal jeg være her? Altså, i princippet. Fordi jeg kunne ikke se nogen mening med det. Jeg var dårlig i skolen følte jeg selv, og sådan nogle ting, og så bor jeg her, ikke? Så det er sådan, det kan være meget hårdt til tider. Ligesom alle andre teenager uden fysisk handicap, så går jeg også til en sport. En sport, hvor man kalder man elhockey. Det giver mig bare sådan et adrenalinkick. Og så føler jeg, at jeg ikke bare sidder hjemme på mit værelse og bare sidder og spiller Playstation. Styrketræner, jeg kan i princippet lave planken. Ikke som I vil gøre det, men op på knæene, hvor jeg gør det også. Og jeg får bevæget mine ben igennem. Men sammen med at jeg interesserer mig meget for sport, så har jeg lidt fodboldtræner i tankerne. Noget mere seriøst end det, eller noget journalist. Men igen, der skal man bruge meget og være dygtig til det altså på dansk og sådan noget. Så tænker jeg lidt, at det er mit sidste. Men så også kan man stand-up-komiker. Det, der startede min interesse for at blive stand-up-komiker, var egentlig, jeg tænkte, fordi jeg har en humoristisk sådan en handicap. Det skal vi da prøve at udføre noget om. Så min intro til showet,
det skal være, hvor jeg kommer ind i sådan en loftlift, og min stol står inde midt på scenen. Og så jeg kommer ind, og så er der min hjælper for eksempel, der skubber mig ind på scenen, mens jeg synger I Believe I Can Fly, mens jeg hænger i loftliften. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Spread my wings and fly away. Every moment, every night and day. I believe I can fly.